Hej, jeg er Signe Eriksen, og det er mig, der står bag Skaberlyst og bag de online sygkurser, som du kan købe her på Skaberlyst-tiden. Det, jeg vil vise dig i den her video, det er faktisk en introduktion til kurserne. Jeg vil tage dig med ind i et online kursus og vise dig rundt derinde, sådan så du kan se, hvordan det hele fungerer sådan helt lavpraktisk. Hvad for nogle knapper du skal trykke på, hvordan du får adgang, hvordan det hele kører, når du har tilmeldt dig et online sygkursus. Så lige om lidt, så vender vi skærmen rundt her, så får du lov at se med på min computer, og så vil jeg vise dig, fra du tilmelder dig et online kursus, til du er godt i gang med at sy, hvordan det hele det foregår. Så kig med her, hvis du er nysgerrig på at se, hvordan sådan et online kursus i virkeligheden er skruet sammen. Hvis du starter på Skaberlysts hjemmeside, så ser forsiden sådan her ud, og så kan du gå i butikken. Og der kan du få et overblik over de forskellige kurser, vi har, blandt andet også alle online kurserne. Og når du så har fundet et kursus, du gerne vil læse lidt mere om, så klikker du ind på det. Og her der kan du så læse hele kursusbeskrivelsen. Og det kan være en god idé at læse den igennem, før du tilmelder dig et kursus, så du er sikker på, at du ved, hvad du kan forvente af kurset, og så er du sikker på, at det, du gerne vil lære, det faktisk er det, du lærer i det kursus. Så når du har fundet det kursus, du gerne vil tilmeldes, så klikker du på knappen her, Start kursus her. Der er også en lille indkøbsvogn her. Og så skal vi lige have den der sat til Danmark. Og så kan du simpelthen tilmelde dig. Du indtaster dit fornavn, dit efternavn, din mailadresse. Tjek den en ekstra gang, det står der også her, at den er rigtig, fordi alt info kommer til din mailadresse. Så hvis du laver en trykfejl her, så får du altså ingenting. Og så skal du have fat i mig, for at jeg kan gå ind og rette det, før du kan få adgang til dit kursus. Så din e-mailadresse er super vigtig, at du får stavet den helt rigtigt. Og få tastet telefonnummer og adresse ind, så kan jeg få fat i dig, hvis et eller andet går galt. Og så er det nemmere at hjælpe dig. Så kan du vælge, om du vil betale i en eller to rater på kurserne. Og du kan vælge hernede, hvad du vil betale med. Der er dankort og MobilePay, og hvis du har nogle af de her internationale betalingskort, kan du vælge Stripe, og du kan også vælge PayPal. Så skal du klikke, at du har forstået og accepteret vilkårene, og at du accepterer, at købet vil resultere i lagring af data, og det er i forhold til den her nye persondata lov, der er trådt i kraft i 2018, og det data, vi lagrer, det er det, du udfylder her, dit navn og din adresse og din e-mail, og hvis ikke vi må lære det, så kan vi ikke sende kurset til dig. Så det er altså ikke noget hokus pokus, men det er altså en ny lov. Hvis ikke du allerede er tilmeldt nyhedsbrevet, så kan du klikke af hernede, så kan du tilmelde dig det i samme omgang, og hvis du er tilmeldt, så bare glem det, så er du allerede på listen. Og så klikker du på fortsæt, og så ryger du igennem hele det her betalingsflow. Kan vi lige prøve at gøre det her? Nå, ja, jeg skal udfylde det hele her. Hvis ikke du kommer videre, så er det fordi, der er noget her, du ikke har udfyldt. Når du har udfyldt det hele, så klikker du på fortsæt, og så ryger du igennem betalingen. Og når den er gået igennem, så får du en side, der ser sådan her ud, hvor dit køb er gået igennem, din tilmelding er gået igennem, og du får adgang til dit kursus. Du har også fået en e-mail, men den her side, den kommer altså op lige så snart du har tilmeldt dig. Og så har du også fået en e-mail, der er en her, med login-oplysninger, hvor du har et link til det kursus, du har købt. Du får et Simplero-ID, når du tilmelder dig, og det bliver lavet automatisk, og det bliver lavet ud fra navnet på din mailadresse. Og så får du sådan et ID. Hvis det er første gang, du køber noget, hvor du får et Simplero-ID, så får du også en adgangskode. Og ellers, hvis du har købt noget tidligere, så får du den her besked, at du selv har valgt en adgangskode. Og hvis ikke du kan huske, hvad det er for en kode, så kan du klikke her og få en ny og simpelthen bare følge vejledningerne. Så det er super nemt at gøre. Simplero, det er det system, vi bygger det op i, og det viser jeg dig lige om lidt, men du får altså den her mail med login-oplysninger, og hvis du har et login i forvejen, så er det det samme, du bruger, og ellers, ja, så får du et nyt login. Og så får du en mail fra kurset, hvor der bare står
Tak fordi du har købt, og velkommen til, og jeg anbefaler, at du tager lektionerne i deres naturlige rækkefølge. Og lidt info om kurset, og her er der også et link til dit online-rum og dit kursusmateriale. Så du får altså to mails med links, og lige så snart du har købt, så kommer der også et link her på siden. Så du klikker på et af de her links ind til dit online-rum, så kommer du til en login-side, hvor du skriver dit bruger-ID, og det var det, du fik i den her login-mail. Så du skriver dit Simplero-ID ind her, og det står også her, Simplero-ID eller e-mail. Og så skriver du din adgangskode, og det er så den, du har fået tilsendt eller selv har lavet. Hernede på login-siden, der er der også altid et link til, hvis du har glemt dit login, dit Simplero-ID eller din adgangskode, så kan du altid få et nyt på login-siden til kurset ved at klikke på det her link. Men altså, du taster det ind her, dit Simplero-ID, din adgangskode, der, og så kan du logge ind. Og så kommer du til forsiden af dit online-kursus. Og jeg skal nok vise dig et par forskellige kurser, fordi de er bygget op på samme måde, men de ser alligevel en lille smule forskellige ud. Så her på forsiden, der står der noget tekst til dig, noget introduktion, som det er meningen, at du skal læse, før du går i gang. Du kan læse lidt om, hvad kurset indeholder, du kan læse lidt om mig, der står bag kurset, og lidt forskellige intro-ting her til det kursus, du skal til at i gang med. Og så ligger forsiden, den ligger her i det her kursus, der har jeg valgt at kalde den start her. Så den allerførste, det allerførste punkt her i menuen, det er altid den her forside, som er den, du starter på. Og så ligger der forskellige menuer, lektioner heroppe i den grønne menulinje. Og når du klikker ind på en menu heroppe, så kommer du til en side, hvor de ting, der er i den menu, de ligger. Og i det her kursus, der ligger der som det første en PDF, som er en guide til sygrej. Og så fungerer det på den måde, at der står lidt om, hvad det er, og så er der et billede. Og så hernede under på de her lyserøde links, der kan du downloade. Så hvis du klikker her, så kan du vælge at downloade, og så er det lidt forskelligt fra computer til computer, hvordan det ser ud. Hernede, der popper den ned hernede i bunden. Og så kan du åbne, og så kan du gemme det. Men det er lidt forskelligt, hvordan det fungerer fra computer til computer. Men så kan du se, nu har jeg fået åbnet den guide, der ligger der. Vi kan lukke den igen. Og så ligger lektionerne herinde i en menu, så vi kan starte med lektion 1. Jeg anbefaler altid, at du tager de kurser, vi laver fra Skaberlyst i kronologisk rækkefølge, for de er bygget op sådan, så du bliver præsenteret for tingene i den rækkefølge, der giver mening. Så du klikker ind her under lektion 1, og så kan du se, der ligger en e-bog, der står lidt om, hvad det er. Der er et link her, du kan klikke på for at downloade den, og igen, hvis du klikker på det i den her, fordi jeg har åbnet den i Google Chrome, så ligger den hernede, og hvis jeg åbner den i en anden webbrowser, så ligger den på en anden måde. Men det kan du se på din skærm, hvor det kommer til at flytte sig hen. Så står der lidt om, hvad du kan finde i den her lektion, hvad for nogle projekter du bliver guidet igennem, og hver gang du har sådan et lyserødt link her, så er det altså noget, du kan downloade. Og det samme hernede. I det her kursus, der er det bygget op med øvelser. Kan jeg godt lige prøve at downloade nogle af. De er her. Hvor du simpelthen bliver guidet trin for trin igennem forskellige syteknikker, som også er beskrevet i e-bogen, men også er trukket ud for sig her, sådan, så du kan printe dem og sætte dem i en mappe, og alt det bliver også forklaret inde i kurset, hvor du kan se, hvordan du skal arbejde med det her materiale. Der er også arbejdsark i det her kursus, som du kan downloade og lave. Simpelthen udfylde de øvelser og opgaver, du bliver præsenteret for her undervejs. Så længere ned her. Hvad ligger der her? Så kommer videoerne. Yes. Hvis du så scroller længere ned ad siden, så ligger de videoer, der hører med til den her lektion. Det er sådan, at lektionerne
er bygget op som e-bøger, som pdf'er, som du kan downloade og se på din computer, og du kan også se dem på din iPad, så du kan læse alt det her tekst. Og så vil jeg lige ned til, hvor der er en video her. Hver gang der så er en video, så kan du klikke på den, og så åbner den sig. Se, den her, der downloader den hernede. Og det kan godt være, at den åbner i et nyt vindue heroppe, og det kan også være, at den downloader hernede. Så skal du lige vente på, at den åbner. Så det er en måde at se videoerne på, og en anden måde at se videoerne på, det er simpelthen herinde i online-rummet, hvor de ligger i kronologisk rækkefølge. De hedder video, og så det nummer, det er, og så det emne, der ligesom er i videoen her. Så du hele tiden kan finde rundt i det, og der kan du altså også se videoerne. Og herinde, når du er logget ind i online-rummet, så klikker du bare på den, og så går den i gang med at spille. Så vi stopper lige den igen. Men så på den måde virker videoerne, og nu kom den også klar hernede. Jeg ved, hvor den åbner. Den åbner her. Så du kan både få dem åbnet i et nyt vindue på din computer. Stopper den igen. Så du kan åbne dem og se dem i en skærm for sig selv, eller du kan se dem herinde i online-rummet, hvor du også kan gøre den stor, så den kommer til at fylde fuld skærm, og du kan gøre den lille igen hernede i hjørnet. Så det kan du, du har flere muligheder med, hvordan du gerne vil se de her forskellige videoer. Men online-kurserne er bygget op omkring videoerne og omkring de her e-bøger, som du skal downloade og læse igennem. Og så er det simpelthen det, der er dit kursus. Og så kan du vælge imellem kurserne herude i siden, nu kan vi lige prøve at tage, eller lektionerne. Herude i siden, når du er inde på en lektion, så kan du vælge de andre. Og samme opbygning. Du kan downloade e-bogen. Der er lidt tekst og lidt billeder. Og så begynder der i det her kursus at være symønstre, som du kan downloade. Og du kan se, der står her, hvad det er for nogle størrelser, og at det er A0. Du kan downloade i A0, du kan downloade i A3, og du kan downloade i A4. Og der er en guide til i kurset, hvordan du samler de her symønstre. Hvis du printer dem i A3 eller A4, så skal du selv samle dem. Og det er der en guide til i lektion 3 i kurset, i det her kursus. Men på den måde samme opbygning på lektionerne. Videoerne hernede, som du kan afspille direkte på skærmen. Du kan også du kan også downloade videoerne hernede. Du kan downloade lyden. Du kan downloade hele videoen i god kvalitet og i knap så god kvalitet, men hvor den fylder mindre. Det kan være godt, hvis du gerne vil have dem gemt og have dem med et eller andet sted hen, hvor du ikke har internetforbindelse. Så kan du downloade dem her, enten den ene eller den anden type. Du skal have internetforbindelse for at rode rundt herinde i online-rummet, fordi det er online, så det er på nettet. Men ja, du kan downloade det hele og gemme det. Du skal bare være opmærksom på, at det godt kan fylde en del. Så jeg anbefaler, at du downloader e-bøgerne. Den havde vi her. Så du har dem. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få den til bare at vise en enkelt side. Så du har e-bøgerne downloadet og kan læse, og det kan være fint at have dem, hvis du har en iPad, have dem på iPad'en, fordi den er nemmere at sidde med. Og så kan du logge ind i online-rummet og snuppe videoerne herinde. Det er sådan, jeg selv arbejder med det, og det kan du gøre, og du har altså også de andre muligheder. Der er flere ting i kurserne end bare lektionerne. Der er noget bonus i alle kurserne. Der er anbefalinger til forskellige andre ting, links til manualer til symaskiner. I det her kursus er der også et modul med tilretninger, så der har du nogle guides, som du downloader som e-bøger, med tilretninger til de forskellige typer tøj, vi kommer igennem i det her kursus. Og der er en guide her til, hvordan du printer symønstrene. Du får rabat, hvis du printer dem hos Vesta Kopi, så det står der her, hvordan du gør. Der er et par tips til, hvordan du generelt printer og samler de her symønstre.
Det var et kursus. Hvis du så har adgang til flere kurser, så kan du heroppe i toppen, der kan du se den, der hedder din konto, og du kan se den her, der hedder dine spaces. Og et space, det er det her online rum, som online kurset ligger i. Så her der kan du se alle de forskellige ting, som jeg har adgang til her. Og her der kan du vælge at hoppe imellem dem, og du kan også vælge at gå ind på din konto. Og så kommer de op på en anden måde, og så kan du se de forskellige kurser, du har adgang til. Så vi kan lige prøve at hoppe ind i et andet kursus. Og det er derfor, din mailadresse er lidt vigtig, fordi når du tilmelder dig et kursus, hvis du tilmelder dig flere med den samme mail, så kommer de til at ligge på den samme konto, så når du logger ind, så har du adgang til alle dine kurser det samme sted, så du skal altså ikke logge ind og ud for at skifte imellem de her forskellige kurser. Det her er et andet online kursus. Det er bygget op i efter samme principper, men her der hedder forsiden bare forside, i det andet der hedder den start her. Det er det samme, det er den side du kommer til, når du logger ind. Og så her ligger modulerne, lektionerne, en af gangen her, så vi har modul 1 her. Så der er ikke den her drop-down menu på i det her kursus, der ligger de bare ved siden af hinanden. Men igen, en e-bog, du downloader på linket. Her ligger der en lydfil, som er et interview, du kan høre, og der klikker du bare her på pilen, og så går den i gang, så kan du høre den. Og så ligger videoerne her nedenunder. Og sådan er det her kursus bygget op, at der ligger der er den samme e-bog til alle fire moduler, så den downloader du bare én gang. Hvis der er arbejdsark, så ligger de herinde under det modul, de hører til, og så ligger videoerne hernede af. Her ligger der et bonusmodul, hvor der også ligger lidt ekstra ting. Nogle nye opdateringer, der kommer herind efterhånden, som de bliver lavet. Og så ligger der også den her med links til forskellige symaskiner og stof og ting, der sådan er relevante for det her kursus. Vi kan lige prøve at kigge på et kursus mere. Her et kursus til dem, der er lidt mere rutineret omkring levende stoftyper. Igen på forsiden står der lidt omkring kurset. Du kan downloade e-bogen. Den ligger hernede. E-bogen, der hører med til det her kursus, den downloader du her. Og det her kursus, det tager udgangspunkt i nogle symønstre, nogle grundmønstre med flagermusærmer, som du selv laver. De kommer her i tre forskellige pasforme. Så dem kan du se her på videoerne, hvordan du laver grundmønstrene til dem. Og så ligger der et modul her med 12 designs til, hvad du så gør med de her mønstre, når du nu engang har lavet dem. Hvordan du så får dem lavet til nye designs. Og her i det her kursus er det videoer. Så der ligger en e-bog, der gælder hele kurset, og så under de her forskellige designs, der ligger der videoerne, der viser, hvordan du så laver de her forskellige mønstre. Det ligger der en video til, og så ligger der en video i de fleste af dem til med lidt sytips og lidt ekstra bonusinfo til de her forskellige modeller. Simpleo har en ret fed funktion hernede, hvor man kan klikke på fuldført. Når man har været igennem et modul, en lektion, så kan man simpelthen klikke hernede og sige, okay, nu har jeg været igennem det. Og så kan man gå videre til næste side. Og så kan man gå igennem den. Og skal vi lige prøve at se, kommer vi lige til en, jeg ikke har klikket på. Her, så du kan holde styr på, når du har lavet et design, så kan du klikke på færdig, markere som fuldført hernede, og så bliver den altså grøn, ligesom den var på den her side. Og det er ikke noget, der på den måde betyder noget, det er bare meget fedt at kunne følge med i, især hvis du har flere kurser, og hvis du hopper lidt til og fra, så kan du se, så er der sådan en pil, eller sådan en lille flueben herude i siden på dem, du ligesom har markeret, at dem har du været igennem, og det er der så ikke på de andre. Det kan være fint for lige at bevare lidt overblik over, hvor langt man er med et kursus. Så det kan du gøre på de her forskellige sider. Videoerne ligger her. Og skal vi lige helt op her. Og for at få et overblik over alt det, du har adgang til, så er altså op i din konto, og så kan du se alle de forskellige kurser, du har adgang til her. Så det er den måde, de fungerer på, og grundlæggende er bygget op. Du logger ind, du navigerer rundt i de her forskellige lektioner, downloader e-bøgerne og ser videoerne,
og så går du ellers bare i gang med at sy. Så svært er det ikke. Du tilmelder dig, du logger ind, og så ligger alt kursusmaterialet simpelthen klar og venter på dig. Du tager det bare stille og roligt i dit eget tempo, eller lynhurtigt, hvis du er sådan en, der gerne vil hurtigt igennem tingene. Kør materialet igennem fuldstændig i det tempo, du har lyst til. Se videoerne alle de gange, du vil. Downloader e-bøgerne, læser. Passer det ind i din egen hverdag, hvordan det kommer til at fungere for dig. Det er forskelligt fra person til person. Men når du har købt adgang, så har du fuld adgang for evigt. Opdateringer, de kommer bare ind og ligger i online-rummet, så det får du med i prisen. Og så ja, har du simpelthen det her som et bibliotek, du kan slå op i, og som kan hjælpe dig med at blive endnu bedre til at sy, og få fyldt din garderobe med super lækkert tøj, der bare passer lige præcis til dig. Så det er hele meningen med online-kurserne, at du skal få meget mere tøj, der er ligesom du gerne vil have det. Så brug kurserne, alt hvad du overhovedet kan, så du kommer i mål med det. Så det var det, jeg vil vise dig i den her video. Rigtig god fornøjelse og rigtig god arbejdslyst.